Kenneth Madsen, og jeg vil i den her video kort forklare, hvordan en bækkenproblematik kan forårsage hovedpine. Vi skal snakke omkring hjernehinden. Vores hjernehinde er en struktur, der ligger inde i kraniet, rundt om selve hjernen, og sidder fast på indersiden af kraniet, som en slags beskyttende hinde. Hjernehinden den sidder fast forskellige steder på kraniet. Det første sted det er lige mellem øjnene, så løber hjernehinden langs skalpen rundt og sidder fast i baghovedet og ud til siderne. Derfra der løber hjernehinden ud igennem det store hul, der ligger her, og fortsætter rundt om hele rygmarven ned til vores korsben og vores haleben, hvor det sidder fast. Man skal altså forestille sig, at der er en mekanisk snor eller en mekanisk link imellem selve kraniet og så det, der hedder sacrum eller coccygis. Det er det, man kender som kraniosakralterapi. Det betyder, den her mekaniske snor, at en påvirkning fra bækkenet af vil kunne gå op og skabe spændinger i hele den her hjernehinde, hvilket vil kunne forplante sig op i hovedet. Selve den her hjernehinde, den er forsynet af en bestemt nerve, der hedder trigeminus. Og trigeminus er en af de helt klassiske nerver, der forbindes med hovedpine. Man kalder også trigeminus for hovedpine-nerven. Og det er fordi, at trigeminus den forsyner det meste af eller faktisk hele ansigtet med sensorisk stimuli, også det meste af hovedet generelt. Så det betyder altså en påvirkning af den her hjernehinde, som for eksempel kan komme hele vejen ned fra bækkenet af, vil kunne skabe spændinger op omkring den her hjernehinde, og det bliver så opfattet af den her trigeminusnerve, og så har man opfattelsen af hovedpine, eller følelsen af hovedpine. Så nogle gange der skal årsagen til hovedpine findes helt andre steder end lokalt, hvor symptomerne de findes.